Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Mig og Brandon, vi er lige landet i Miami. Og jeg har faktisk aldrig været i Miami før, så det hele er lidt overvældende. Men vi landede for sådan noget halvanden times tid siden, og vi har lige tjekket ind på vores hotelværelse her, som ligger, ja, I kan lige se her. Vi har en rimelig god view ud til Miami. Så vidt jeg lige ved, så ligger det rimelig centralt. Men ja, vi er her, fordi at Brandon, han står for sådan nogle events for nogle forskellige firmaer, både til influencer events og crypto events og sådan nogle ting. Så han er her med en masse af hans venner, og så fik jeg lov til at komme med, så det er skide nice. Vi har fået at vide, at vi skal skynde os i bad nu, fordi vi skal ud og spise på en restaurant, og så skal vi vist allerede i byen, fordi Miami er en af de vildeste steder nogensinde, og de har nogle af de største klubber i verden, så jeg glæder mig vildt meget til det, og vi skal vist også, så vidt jeg har fået at vide, har de lejet McLaren's, Ferrari og Lamborghini'er? Altså det hele, det giver slet ikke noget mening, men jeg tror, det bliver fuldstændig sindssygt, så ja. Giv den her et kæmpe stort like, gå ned og tryk subscribe, det betyder sindssygt meget for mig, og så glæder jeg til den her Miami-vlog, det bliver sindssygt. Cheers! Cheers, boys! Cheers, boys! Look at my drink! Take a shot of Tabasco. Take a shot of what? Tabasco. Tabasco? Vi sidder på restauranten nu og får noget mad, og det er virkelig lækkert. Vi har fået både noget sushi, nogle muslinger og alt muligt. Det smager virkelig godt, ja. Ja, dude. Ja, dude. Ja, dude. Det forstår overhovedet ikke, hvad jeg siger, men ja, det er mad, det smager virkelig godt, så ja. Vi er lige blevet færdige med at spise nu, og allerede nu har det kostet 4.000 kroner bare for at spise for os 6. Vores Uber er her nu, og jeg tror, vi skal til Soho House på nogle drinks der. Og så finder vi ud af, hvad der skal ske derfra. Jeg skal tage et billede. Try not to look so drunk. Open your eyes. Everybody open your eyes. Smile! Vi er lige stedet ud vores Uber nu, og vi er på vej hen til en klub, efter vi har været ved Soho House. Vi ved ikke helt, hvor vi skal hen, men nu må vi se, hvad der skal ske. Men ja, jeg tror, det bliver meget sjovt. Folk begynder at blive lidt fulde nu. I don't miss, I don't play none, I don't diss, I don't say none, I go swish. That's an A1, ice steak, with no A1, tell the chef, fuss it. That fuck's good. Det er simpelthen alt for tidligt til det, der næsten går i gang. Det her, det bliver simpelthen ved, og ved, og ved. Og det stopper, så starter den, så stopper den, så starter den. Lad mig nu sove, klokken er 8. Fire! Thank you. Vi har lige fået et lille glas vand, og nu skal vi ud og hente en McLaren, og det bliver fucking sygt. Brandon har fået en bil hele den her uge, så ja, det bliver crazy. Oh. Vi sidder inde i bilen nu, vi har lige hentet noget kaffe og noget morgenmad, og jeg tænker lige, at når vi har drukket den her, så skal jeg se, hvordan den her bil den ser ud. Den er sindssyg. Are you hungry? Are you hungry? I just ordered that. Yeah, it's hot and ready for you. Have a good day. For sure, man. Have a good one. Jeg tænker, at det er på tide, at I skal se den her bil, så vi laver lige nogle fede clips af den, fordi den er sindssyg, altså den er så flot. Det er min drømmebil. Og så det fede ved den, ja, det er, at når man lige tager fat i dørene her, så går de sgu lige i sådan her omgang. Nu skal vi til den sjove del, og det er selvfølgelig, at vi skal ud og køre ind, og jeg glæder mig sindssygt meget. Vi har lige kørt lidt i den indtil videre, men den skal vist varme op og sådan noget, inden man må give en ordentlig gas. Så jeg tænker, vi kører motorvejen nu, og så ser vi, hvad den her bilen kan. Hvor man kan skrue ned for lyset herinde. Tjek lige der udsigt en gang. De andre, de har lige lejet en Lamborghini Uhu, så vi kører lidt om kampen, men den er meget hurtigere. Fuck, den er hurtig, den her, man. Jeg har sagt det så mange gange i den her video, men det er så sygt. Lige været ude og køre ind i McLaren, og det er så sygt, det er fucking hurtigt. Og over er lige Brandons vens,
bil. Og så har han fået sådan nogle fake-agtige nummerplader, så politiet de ikke stopper ham. Eller det er fordi, han kender politibetjent, så får han sådan nogle politinummerplader. Overvej lige, hvor fed den er, mand. 720 hestekræfter. Nu skal vi sgu ud og køre i Ferrari. Det hurtigste jeg nogensinde har kørt i. Holy fuck, den er vild. Den kunne slet ikke stå stille på vejen og sådan noget. Go! Look like a baby, bro. Velkommen til en ny dag her i Miami. Vi var først hjemme klokken lidt over 6 eller sådan noget i nat. Og det var ikke engang fordi vi var i byen eller noget, vi var bare ude og køre i de der biler, og ja, det var skidegrineren. Og så var vi ude og tage nogle billeder og sådan noget, og holde lidt photoshoot, så klokken er faktisk rimelig mange nu, hvad er klokken? Klokken er lidt over 1, og vi skal i et fitnesscenter der hedder No Limit, tror jeg, som skulle være rimelig sindssygt. Det skulle være sådan noget med DJ, man kan parkere sine biler indenfor. Det er med forskellige farver, og det, ja, det skulle være rimelig fedt, så det glæder mig til. Og så skal vi ud og spise lidt senere, og så tror jeg, vi skal i byen. Det bliver griner, det bliver en god dag i Miami i dag. Så er lige ved at bestille noget mad, inden vi skal op og træne, fordi jeg er mega sulten, og ja, lad os bare gøre det. Okay, det her det er vores nye bil. Hvad sker der for, at vi har fået en Rolls Royce? Det er jo helt væk, det her. Wow. But what the fuck? Hvad lige det her fitnesscenter, det giver jo ikke nogen mening, mand. This is dope. Det er sygt der. X Off-Right. Rimelig sick. Det er en klub, altså der er alt. Der er basketballbane. Der er boksebane lige der, og ja. Tænk bare, vi skal i gang med noget træning, så lad os tage en brysttræning, og så se, hvad det her center, det kan. I see you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. Yeah. I'm so handsome. All in Carmines with my Vans, ooh, I'm so fancy. Yeah, I'm so fancy. Yeah. No romance. No, got my baby and she ride, she. Fuck, det er varmt det der gym. Det er helt vildt. Det er 32 grader udenfor. Vi har lige været i bad nu her og gjort os klar efter en mega fed træning i det der center. Og ja, nu skal vi ud og tjekke en venue, fordi de skal holde et crypto-event i morgen. Så den skal vi lige ud og se, hvordan det ser ud. Og så skal vi ud og spise på en rigtig fin restaurant, der hedder Carbone. Så det glæder mig til, det skal være virkelig godt mad. Og ja, så må vi se, hvad aftenen bringer. Vi lige har lukket døren igen her for at se den 3-2-1 bum bum. Det er sgu en ny på tur, det her. There you go. Forget about this guy. This is the real content creator right here. Klokken er halv 8 nu, og vi sidder inde på restauranten og er ved at bestille noget mad og noget vin. Og ja, det er sgu et lækkert sted, men lige nu har de bestilt vin og champagne til en værdi af 30.000 kroner. Og vi er 10 mennesker. Det bliver sygt. Brandon, what do you want to say to the camera? Hello! I'm done, I'm done. Det her brød her, ikke? Det smager sindssygt. Mango. You're pretty good. Save your table. Hey, cheers everybody. Cheers. Prøv lige at kigge på det her pasta, det ser så lækkert ud. Okay, lad os lige smage det om. Det skulle være noget af det bedste pasta i garden. Holy fuck! Undskyld, jeg banner, men wow! Jeg vidste ikke, at pasta kunne smage på den her måde. Can you see it? Why would you say something? You don't wait for it. It's a short right to see it. Surprise. Yeah, surprise. Surprise. It came a while ago. No, yeah. Okay, not the camera. No. Home. Shambuka. Frozen coffee. Ooh. Happy birthday to you.
Vi er færdige med at spise nu. Det var så lækkert. Det kostede 100.000 kroner at spise, det var så dyrt. Det var også 10 mennesker, så det er måske færdig nok. Men ja, vi sidder i bilen nu, og vi er på vej til byen. Jeg glæder mig så meget til den her klub. Det er en ny dag, det er fredag i dag, og deres main event, eller det helt store event, som de har planlagt, de her kryptodrenge, det er altså i aften, så de skal holde det, og jeg glæder mig sindssygt meget, at vi skal både ud og spise nu her, jeg har lige gjort mig klar, og ja, jeg har først startet videoen her klokken 5, og det er fordi, jeg har været så bumpet, da vi var først hjemme klokken 6 i morges og sådan noget, men det var mega sjovt, det bliver en skide god aften, jeg glæder mig, men min Uber den er her lige om lidt, og skal hen til det der event nu, så lad os bare se, hvordan det er. Jeg er kommet ind til eventet nu, og har lige fået en drink, og jeg vil lige stå op på min drink, og det er meget lækkert. Vi var lige meget hurtigt til det der event, og det var mega hyggeligt, men der var simpelthen så mange mennesker, man skulle møde og snakke med. Så jeg nåede ikke at få filmet så meget. Hver gang jeg prøver at vlogge eller filme, så skal Brandon altid lægge det, fordi han forstår noget om ikke. Hey, poppin' like I'm post to. Watch out for the people that ain't close to. Speak a little something you could toast to. I ain't tryna hear about what you won't do. Moving like I'm into. Hit the ground running like the rain do. Hi guys! Wait, no, delete this. I don't like this. Vi er lige kommet tilbage efter, jeg tror måske, 7 forskellige klubber. Jeg er virkelig træt nu. Så jeg tror, vi går i seng. Oh! Det er jo sindssygt, man kan tænde alarmen på den. Det er simpelthen vores nye bil. You tell me the name of this song, and I give you this. Right here. It's Friday again, it's Sunday, Sunday, Sunday.